Ja! Vi spiller Fortnite! Woo! Sådan. Er den god? Ja, det er godt. Det er faktisk tis. Men jeg har altså også lidt lort om bag, der lige skal ud en gang. Vi skal have nogle gode optagelser, jo. Oh, nogle gode clips. Åh, klip it! Klip it, baby! Jeg klipper din farfars pik over. Hahaha. Det går lige op til det der, hva'? Ja. Lige i min røv. Herover nem. Herover nem. Hvad fanden? Vi er fandme over det hele, mand. Åh, der er en lige her. Nej, jeg misser ham. Åh, oh, nej, oj. Der er en mere bag, mand. Lusen kommer efter dig. Nej. Nej, Lusen, jeg rammer godt nu. Åh, jeg fik ham. Åh. Åh, nej, der er flere runde. Det er Lusen. Åh. Fuck, hvor skal jeg egentlig skide, mand? Fændig. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg har. Åh, oh, nej. Please, please, Hvor er han? Han er der. Han er der, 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 der. Det kom, ej! Hvor? Åh, han er der! Ej! Hey, det var hende, der dræbte mig. Drej den kæling. Hvor er hun? Nej! Åh, nej! Nej! Fighter Nils! Hej. Så i dag der spiller vi Fortnite. Så det er godt. Roll the intro. Sådan. Hvor mange mangler jeg? Hey, dig der. Øj med dig. Ej, jeg ramte ham ikke. Hvor kommer han lige her? Hæ? Ej. Got him! Hvad fanden? Spøg med dig. Flækker han det. Det var altså sjovt, hvis man lige døde af den lige stoppede i luften. Det ville ikke være sjovt. Ej! Det gjorde jeg lige! Nej, man! Fuck! Fuck! Hvorfor kan du sige sådan noget? En af jer kommer og risp. Ej! Det var godt ramt, det der. Oh! Ej, det gjorde du bare ikke det der. Ah! Fucking cunt. Jeg har to liv nu. Jeg aner ikke, hvad du snakker om lige nu. Åh, oh, man drop! Åh! Oh. Jeg nokede ham. Ej! Han fik også dig. Nice. Hvordan kan der stadigvæk være så mange? Det ved jeg sgu ikke. Åh, de launcher dig. Knocked den ind. Knocked den ind. Nice, drenge. Sådan. Det er godt. Nok en. Og det er godt det der, Oliver! GG, yeah. Motherfuckers. Det var fedt, ja. Så vi kan sgu Jeg sagde, at vi ville vinde den her. Ja, det er dejligt, bedstefar. Ja, yeah, bedstefar!